Jeg synes, du skal lære en af jordens store profeter at kende, sagde hun, da hun gav mig den. Hun har tit givet mig bøger. Om astrologi, tarot, I Ching, alt muligt. Jeg har også kigget i dem. Politiske programmer, kunst, litteratur, filosofi. Jeg har vokset op med det. Jeg synes bare ikke, der er noget, der passer til virkeligheden. Bøger. Jeg er så træt af tryksværte på papir. Hvis jeg lukkede alle forfatterne til de bøger, jeg har stående ud på engen, så vil de begynde at diskutere og skændes, og nogen vil begynde at slå andre ihjel. Det er ligegyldigt, hvor man ser ud i verden, så er den helt gal, og naturen bliver ødelagt. I samfundet kan man ikke finde ud af at samarbejde, kun at arbejde. I områderne bliver idéerne hele tiden modsagt og går i stå. Familierne splittes og skilles, bliver såret og forhærdet over for hinanden. Min egen lille familie får aldrig ro til virkelig at finde hinanden og få kommunikeret hver dags nye oplevelser igennem. Tænk, der er lige lidt fredet tid, før jeg skal hente børnene. Nu kommer hun nok snart igen. Så må jeg hellere lige få kigget i den bog og få en fornemmelse af, hvad den drejer sig om. Og vil jeg dog gerne vide, hvad det er at være et menneske. Ingen kan finde ud af det. Jeg kender ingen, der kan. Hele verden kan ikke finde ud af det. Og jeg kan heller ikke selv. Den kan godt finde ud af at være en blomst. Den lever fuldt ud sit blomsterliv, lige så længe den er til. Den åbner sig og lukker sig med solen. Den folder sig ud med alt, hvad den har i sig. Fra knop til frø. Helt enkelt. Selvom det faktisk er højkompliceret. Hvorfor kan mennesket så ikke finde ud af at være menneske? Ja, se. De lever også fuldkommen trofast i deres fantastisk svære liv. De samordner sig perfekt. De passer deres reder med deres mager. De får flyvedygtige unger på vingerne, som rejser med dem bagefter. Selvstændige, ansvarsfulde. De kan 100% finde ud af deres liv, uden at svigte, hverken hinanden eller sig selv. Hvorfor kan mennesket så ikke? De er dygtigt lavet, de biler, men fulde af fejl. Bunker af svovldioxid og ozonhuller laver de. Larmer afsted og ødelægger naturen og freden. Og de er dødsensfarlige. Og dem, der kører dem, bliver trætte og stive. Og bogen. Jeg bliver nødt til lige at se i den.
Derfor siger jeg ja. I må ikke være bekymrede for jeres liv, hvad I skal spise eller hvad I skal drikke. Heller ikke for jeres legeme, hvad I skal klæde jer med. Er ikke livet mere end maden, og legemet mere end klæderne? Se til himlens fugle. Se til himlens fugle. De sår ikke og høster ikke og samler ikke i lade, og dog giver jeres himmelske far dem føden. Jeres himmelske far? Himmelske far? Er I ikke meget mere værd end de? Og hvem af jer kan ved at bekymre sig lægge en alen til sin livsvej? En alen, det er lidt under 1 meter. Det er altså cirka 1 skridt. Og hvorfor er I bekymret for klæder? Tænk på liljerne på marken. Liljerne på marken. Læg mærke til blomsterne. Ledes de vokser. De arbejder ikke og spinder ikke. Men jeg siger jer, at end ikke Salomon i al sin pragt var klædt som en af dem. End ikke dronning Margrethe. Klæder da Gud således græsset på marken, som står i dag, og i morgen kastes i ovnen. Skulle han så ikke meget snarere klæde jer i lidet troende? I lidet troende. I mennesker, der tror alt for småt om livets mening. Derfor må I ikke være bekymrede og sige, hvad skal vi spise, eller hvad skal vi drikke, eller hvad skal vi klæde os i? Til efter alt dette søger hedningerne og jeres himmelske far. Jeres himmelske far. Jeg troede Gud var et begreb for en urkraft i universet. Jeres himmelske far ved, at I trænger til alt dette. Men søg først Guds rige og hans retfærdighed. Retfærdighed. Retfærd. At færdes ret. Så skal alt det andet gives jer i tilgift. Tilgift. Det er altså oveni. Guds rige og menneskenes rige. Guds rige er ikke det samme som menneskenes rige. Menneskenes verden er fuld af ting. Livløse ting. Brugsgenstande, måske nyttige, måske unyttige, uden eget liv. Selvom den er ufuldkommen, giftig, farlig, er den godt udtænkt af menneskers viden og erfaringer, og dygtigt fremstillet. Ikke en eneste detalje er tilfældig eller uigennemtænkt. Alt er nøje, præcist lavet for at virke helt efter hensigten. Men den er fuldstændig livløs. En ting. Guds rige er alt det levende. Gud skaber levende væsener, der har deres eget liv. Så må Gud selv være levende. En levende Gud, der på en eller anden måde skaber ved at tænke. Se, den er ikke en ting. Den er ikke skabt af mennesker. Mine forældre vidste ikke engang, om jeg blev en dreng eller en pige, eller om jeg fik blå, grønne, brune øjne. De tænkte sikkert slet ikke på et barn, da jeg blev undfanget. Og jeg har ikke skabt mig. Jeg kan ikke engang få min negl til at gro, eller mit liv til at virke, som jeg synes.
Om så alle verdens videnskabsmænd fik alle de penge og muligheder, de vil have, vil de aldrig blive i stand til at skabe liv. De kan klone og splejse gener, men vævet de bruger, tager de fra noget, som allerede i forvejen er levende. Mennesket kan ikke skabe liv. Kun ting. Jamen så er jeg jo en skabning. En Guds skabning. Så der er altså en vældig usynlig levende bevidsthed, der totalt overgår menneskets, der helt gennemtænkt og med vilje har skabt mig og hvert menneske og hvert eneste levende væsen og hele den levende natur, universet, har skabt os med tanker og følelser. Så ved han altså alt. Alt, hvad der foregår inde i mig. Mit sind, mit hjerte, min krop. Han har jo selv skabt det hele og ved præcis, hvad der er i gang i. Jeg troede, mit hoved var en lukket kasse. Og kun jeg selv vidste mine tanker. Men han ved altså alt, hvad jeg tænker og gør og oplever. Han kender mig bedre end jeg selv. Jeg er min himmelske fars datter. Nu ved jeg, hvad det er at være menneske.